Hej og velkommen til afsnit 2 af min journeyman. Nu har jeg fundet klubben, Herstads AIF. Og det her afsnit, der skal vi lære klubben lidt bedre kende. Og vi skal spille de to første kampe. Og se, hvordan det bliver at være i svensk fodbold. Anden division. Jeg har lige taget klubben med din Google-søgning, og lige prøvet at læse lidt op på, hvad er det egentlig for noget, jeg er gået ind til. Jeg vil gerne lige starte med at vise stillingen fra sidste sæson. De ligger i det, der hedder Nordgotlander. Götlander. Götalander. Götaland. Nordgötaland. Og de blev faktisk nummer 7 sidste sæson. Den sæson. Og det er faktisk den, vi spiller i nu i spillet. Men den her sæson, den er ikke gået i gang nu. Den starter først her i løbet af foråret. Så der er nogle lange sæsonpauser, men det må vi tage med. Det er jo sådan, svensk fodbold, de kører kalendervis. Hvor i Danmark, der kører vi efterår, vinter, forår. Og så stopper det om sommeren. Og i Sverige, fordi man ligger på nogle kampe, kommer til at ligge så langt nordpå, jamen så har man besluttet, at det skal køre kalendervis, så man holder helt fri om vinteren, fordi mange baner kan ikke spille op. Og i Norge, der har man også det samme koncept, og der har man jeg tror, at Tromsø, det ligger jo faktisk nord for Polarcirklen. Så det er rigtig, rigtig, rigtig koldt. Det er jo lige før græsning kan gro derop. Men tilbage til Herstads AIF. Jeg skulle lidt langt med, bare lige for at finde en Wikipedia-side. Jeg har fundet en engelsk Wikipedia. Og der står ikke meget. Uddevalla, der er stadion. Jeg tror faktisk ikke, det er rigtigt. Nej. Jeg tror faktisk ikke, det er. Men i hvert fald, klubben er fra 1935. Så det er jo faktisk en gammel klub. Jo, det er faktisk den der. Det er byen Uddevalla, som vi kommer til at lægge nærheden af. Hvor Herstads AIF. Og lad os lige prøve at se, hvor er det henne, vi er. Vi er ikke fordi vi er oppe i det nordlige Sverige eller noget. Vi ligger faktisk hernede i sådan i Gotland, hvor vi sådan også er kendt som danskere. Der er lidt nord for Göteborg og lidt store byer. Og så er vi ude der vælger. Ligger her. Der er noget vand. Og herinde. Jeg ved. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen by, der ligger her. Vi ligger bare ude på en mark. Stor motorvej lige ved siden af. Om det... Klubben er registreret her i hvert fald. Men hvad hedder den? Uddevalla. Hvad sker der, hvis jeg søger på det? Uddevalla. Stadion. Okay, der er lidt. Yndersvælland. Men er det der, vi spiller? Det kunne være fedt at se. Der er lige sådan en blok. Nej, det er ikke der, vi spiller. Det er et andet klub logo, det der. Kan vi se, hvad står her? Hjemmegæster. Okay. Følge manager, så spiller de ikke der. Det her er Rimmersvallen. Og det er ikke vores hjemmebane, nej. Det er nogle andre, der har det. Okay. Det er en butik, det er ikke den. Nu skal vi lige tilbage til klubben. Jeg får registreret derude. Og om det... Jo, det er Uddevallaen. Den ligger der. Okay. Jeg tænker, vi lige prøver at gå på gaden, lige for at se, hvad... Jeg skal se den der motorvej. Altså, simpelthen, er det en motorvej, der kommer bravende over? Det er det faktisk. Der kommer sådan en bravende motorvej lige over os. Lige ved siden af stadion. Og... Jeg vil sige... Det ligner stort set
de fleste provinsstadion, der nu er i Jylland. Sikkert også på Sjælland. Gammel stald, og så er der masse... Der er en bane, to bane måske. Der er lidt derovre, det ligner noget. Noget ældre dato i hvert fald. Men der er en bane. Godt lige noget kunstgræs eller noget. Nej, det er vist bare minigræs. Masse birketræer. Så det er sådan en klassisk... Klassisk nordisk bane, vil jeg næsten sige. Der står ikke engang nogle skilte med vores klublogo eller noget som helst. Det er nok lige alle svenskerne, der kommer forbi her, altså den bedste række i Sverige. Vejen hedder Undervallen faktisk, kan jeg se her. Det står lige der. Undervagen. Undervagen. Vagen. Undervejen. Ja. Der ligger også nogle kasse. Jeg ved ikke, hvad de er begravet derovre. Og så er de selvfølgelig lagt noget terror protection. Yes. Okay. Jeg har også lige været inde på deres hjemmeside og se. Herlock. Det er herreafdelingen. Der er en klubshop. Øj, man kan købe trøjer. Man kan købe spillertrøjen herinde. Det kunne altså være fedt, når jeg kunne købe... Der er en trøje der. Det kunne godt være, hvis det nu blev en mindeværdig sæson. Kunne man godt tage sådan en AIF-hu. Og hvad, vi skulle skrive til dem lige her. Hvad er... Nu laver lidt reklame for jer her på YouTube. Kan vi så ikke lige sende mig en hu? Ah, men dog. Nå. Vi skal i gang med at spille. Vi skal i gang med at prøve at overleve med... Herstads AIF. Vi skal lige se. Herstads AIF. AIF, hvad står det egentlig for? Det skal vi lige finde ud af. Herstads AIF. Det læste jeg. Og det var lidt spøjst. Det hedder Herstads Alamanna Idrætsforening. Alamanna. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Også er man kendt til dansk. Den generelle idræts... Det er en generel idrætsforening. Så den er nok ligesom... GF, altså... Gymnastikforening eller... IF, idrætsforening. Så... Herstads AIF... Aldermande... Ja, almindelig... Idrætsforening. Så vi simpelthen kommer til den almindelige idrætsforening. Super! Vi skal gøre klar til første kamp, sæt holdet... og det gør vi lige om lidt. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg har ikke lavet noget. Der er ikke sket så meget siden. Men det tager jeg, når vi lige kommer. Jeg går ud af det her, og så kommer jeg tilbage lige om et øjeblik, hvor vi er klar til. Godt. Nu skal vi til kampen. Mod Angeret. Anke. Jeg kan ikke udtale. Som ligger nummer... Ja, lige over os. Og man kan sige, vi har... Vi har faktisk en ret bred trup, men om vi vælger det rigtige i den her kamp, det er simpelthen svært at sige. Vi har vores målmand her tilbage. Han er altså ikke på fuld styrke, men jeg tænker, når man lige sådan ser de andre målmands statistikker, så er han det bedste bud, vi har. Det må man bare indrømme. Og nu tager jeg ud til, at jeg kender ikke nogen af spillerne, og vi mister rigtig mange snart. Jeg skal lige lære spillerne at kende. Vi har ikke nogen mål. Altså, ham her Engelbrektsen, han har skudt 4 mål. Han er vores topscorer. Nej, det er han ikke. Undskyld. Johansen. Richard Johansen. Ej, ham er næsten nødt til at sætte ind. Kan vi sætte ham op i øjeindgrebet? Venstre. Hvad er han? Han er pressende angriber. Okay, det skal vi se, fordi vi har... Om en kantspiller. Nej, han skal være klassisk fløjspiller i stedet for. Skal han bare indgribe fuldt ud. Kan vi få ham til at blive bedre? Nej. Måske så skal vi sætte med pressen angriber. Pressen angriber. Og så
har vi de to, der kommer op og hjælper. Engelbrektsen. Skyggeangriber. Lave sådan et eller andet asymmetrisk. Det der, det kunne være meget sjovt at prøve. Jeg har aldrig prøvet det før. Sådan lidt asymmetrisk. Han er... Vi skal se, fordi jeg tænker også på benet. For hvad han skyder med. Hvor fanden er det som den? Egenskaber. Ja, han er svensk, det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvilket ben han er. Han er kampklar. Ja, det er fint, det er fint. Information. Han har en bror. Nå. Nej, det er også lige meget. Det kan jeg se, at vi bare om ret længe. Vi prøver den her opstilling. Philip Schoen er mange kampskarphed. Hvem er Philip Schoen? Ham der. Ah, jeg skal nok klare den. Jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Selvfølgelig gør jeg det. Skal vi det gøre? Jeg tror altid på, man spiller. Pres ham der, Adnan Haddadic. Ja, gør det. Han skal have pres. Hænderne i siden. Det er på tide at stoppe den dårlige stime. Gå ud og gør det. Det var ikke nogen reaktion på. Jeg tror, ja, jeg kan udgøre en forskel. Kom så. Og jeg vil lige sige allerede nu, min computer hakker helt vildt lige i dag. Jeg ved ikke lige, den er lidt over... Den har det svært ved at både optage og spille de her kampe. De kræver faktisk lidt mere, end det lige ser ud til. Og så skal vi lige have... Jeg gider ikke se langt som gengivelse. Nøglehøjdepunkter. Og så sætter farten lidt op. Sådan. Godt. Ja. Lad os se, hvad der sker. Og om der sker noget. Hvad spiller vi i? Vi spiller sort. Skal de være... Ah, rød måske lige stærkt nok. Sådan der. Det kunne også være, at man skulle sætte sig på nogle indlæg og noget i stedet for. I stedet for det asymmetriske noget der. Fordi de er jo ikke... Jeg ved ikke, om det passer sammen, det jeg har lavet. Jeg tror ikke, det ved jeg ikke. Det finder ud af. Engelbrektsen, kom så. Så er der frem med den. Helt bare. Så er der frit mål. Sådan, Richard Johansson. Ja, ja. Det er okay. Jeg tror faktisk, vi rykker lidt længere op i tabellen nu. Klang. Ja. Skud forbi mål, det er finere. Spændende. Hvis det her, vi skifter de her over i siden. Jeg vil ikke se de andre kampe, se ligastillingen. Rykker på 12. pladsen. Ja, vi er da skridt nærmere overlevelse. Karlslunds. Ja. Giv på start. Er den næste. Eller den, der ligger foran os i hvert fald. Kom så. Det er godt for at spille det der. Så er det frem med den. Ja. Petersen, læg den ind. Der var ikke nogen derinde. Så hakker han igen. Det er dejligt. Hvor er det, fordi jeg har straffe? Nå. Vi har ikke nogen straffe. Jeg ved ikke, om jeg skal tage straffe. Det er ikke sat. Jeg skal lige have... Ja. Okay, de har ikke nogen... Der er ikke nogen af dem, der kan finde ud af det. Richard Johansson. Engelbrektsen. Det er fint nok. Så
Og så har man scoret vores første mål. Det var, der, var det ikke ham, der var topscorer? Det var godt, at jeg fik sat ham ind i sidste øjeblik. Sådan, mand. Vigtigt. 7. sæson. Åh, ja. Så kan de godt lige tåle lidt ros. Det bliver spændende. Ja, ja. Lad os se, om ikke det skal nok gå det her. Det tror jeg. Det tror jeg helt bestemt. Kom så. Ja, ja. Så det var sådan, det skulle være så nemt. Jeg kan godt være tilfreds. Jeg synes egentlig, vi spiller en god kamp. Jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp. Der er flere af dem, der er højere stats, end nogensinde har haft. Nu skal bare lige det sidste. Lige det sidste nu. Hov, vi rykker på 11. pladsen. Så er vi så lidt langt op, men til næste. Men ja. Så er vi en kamp i gang. Jeg skal have nogle udskiftninger. Jeg tror, vi er ved at være godt brugte. Bellani. Jeg kan spille midtbanen, jeg ved ikke, om han er. Isak Pohl kommer ud. Lasse Andersen, han kan... Han er godt. Ja, det er jo ikke fordi... Det er kun fordi, de bliver trætte. Altså, Rikard Olsen, han skal virkelig blive ind, fordi det er ham, vi kommer til at... Skal sætte på en hold. Ej, ja. Hvis de bare kan indføre noget, det er måske dumt. Jeg kan indføre noget ud. Jo, det var det. Midterforsvar ud. Ja, vi prøver. Og så tror jeg, vi ændrer taktikken til lidt mere defensiv. Og så skal vi bare køre hjem nu. Vi skal virkelig bare køre hjem nu. Det vil være mega vigtigt at få den her sejr. Mega vigtigt. Ja, nu røger vi ned igen på 12. pladsen. Og så er vi på 11. pladsen igen. Den ligger lige og vipper. Det griber Stats IF, der er i gang med et eller andet i hvert fald. Kom så. Sådan, mand. Første sejr, første kamp. Okay, der var ham der, Kasper Wiklund, han spillede der helt af på mig til. Det er godt, vi ikke så det endnu før. Byt, vi er simpelthen videre til, vi er kommet op over nedrykkestregen, det er vigtigt, og næste kamp, det er så mod fjerdepladsen, Gauthuit, det var lige meget, det er næste kamp, og den bliver i hvert fald mindst lige så vigtigt, nu har vi 7 dages pause. Jeg tror nogen, om vi kører med samme startopstilling. Jeg kunne godt tænke mig ham der Rikardsson, jeg kunne få dem med ham. 32, men han kan stadig blive en vigtig spiller for os. Vi kan få dem med et år til 150 kroner om måneden. Ja, tak. Og Pol. 18 år, ham skal vi så også. Virkelig. Behold kun et år ad gangen. Ja, det er fint. Det må være det. Og ham der Alexander Klang, 20 år. Kan jeg også allerede nu sige, at vi skal bruge fremadrettet. Hvad får de nu? Eksisterende kontrakt. Okay, de får godt nok en lønstigning. Næh, vi går nok lidt i minus. Det må være det. Jeg skal beholde på nogle gode spillere. Jeg har ikke råd til at miste alle, når vi når hen efter sæsonen. Vi skal beholde lidt.
Det skal godt. Vi skal snart til næste kamp, og jeg er ny. Det var en okay første kamp. Vi henter en ny spiller. Jeg har lejet en spiller i Motala AF. Motala AF i den svenske første division. Okay spiller. 24 år. Nød backup. Kan bruge som central forsvar og højre bak. Jeg tænker, det er lidt godt at få lidt mere tyngde til det hårdt prøvede forsvar. Så har jeg forlænget med Richard Johansson. Han har forlænget et år. Og det samme har Klang og Pol. Det er jo godt nok. Det koster lidt i lønbudgettet. Men vi er stadigvæk i plus, heldigvis. Så det er ikke så slemt igen. Og nu begynder de her... hvad hedder det? Min tennisspejder har sendt rapporter til mig med forskellige spillere. Her kan vi se Isak Antonsson. Midtbanespiller. Han var faktisk rated rimelig godt. Kunne være en mulighed for mig på ønskeliste. Så vi har fået gemt ham, hvis nu vi mangler en spiller på et tidspunkt. Så jeg laver sådan en ønskeliste også med nogle forskellige spillere, jeg sådan har lidt udkig til. Fordi jeg tænker, det er vigtigt, at vi også prøver at udvikle klubben. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi er her, men jeg regner i hvert fald med, at vi tager en sæson mere ud over den her. Jeg tænker lidt, i forhold til taktikken, fungerer egentlig meget godt, men jeg tror egentlig bare, at vi kører sådan lidt mere almindeligt. Vi skal have den nye spiller med. Stedet sammen med Martinsson. Jeg tror faktisk bare, jeg vil stille op i nogenlunde samme taktik. Det er jo ikke fordi, jeg tænker, at... jeg ved ikke, om det gik sindssygt. Det gik jo ikke dårligt. Altså, var det Viglund, der havde en meget skidt kamp sidste gang? Kunne godt være, han skulle ud. Ja, Kasper Viglund, han havde 5,8. Det kunne være, han lige skulle sætte over i den her kamp. Og så kunne vi prøve den nye. Nej, hvordan er lige kommet, men... Han har... spillet 11 kampe den her sæson. En række over os. Så jeg tænker egentlig også, det er okay. Han er okay form. Jeg vil sige, jeg ved ikke, hvor mange af dem, der har... spillet... Der er mange af dem, de kender ikke den her taktik, jeg kører med alligevel. Så det er jo meget nyt for hele holdet. Der er noget med, at vi skal markere nogle spillere. Og vi spiller mod nummer 4. Huha. Det kan godt være, at vi skal sætte ambitionen lidt ned. Jeg kører også lidt mere defensivt. Vi går der på hjemmebane, men stadigvæk. Jeg vil hellere have pointen at tabe kampen. Det må jeg indrømme. Fordi at tabe kampen, jeg har ikke råd til at tabe kampen, hvor jeg er nu overhovedet. Jeg skal vinde alt. Det er jeg nødt til. Så. Hvad skal vi sige? Vi har en tabe her. Vi ved ikke, hvor gode vi er. Vi skal vinde her for ikke rykke ned. Hvis vi skal bevise, at vi skal ud over det her nedrykningsslutspil, så skal vi, eller nedrykningsspil, så skal vi altså virkelig vise, at vi kan noget. Det er vi nødt til i den her kamp. Og skal jeg vise noget fra start af. Lad os se, hvordan det går. Lad os se. Det bliver noget værd, når man er i den bund der, tror jeg. Det bliver noget træls noget. Så det er bare vigtigt, at vi vinder nogle kampe nu. Vi skal bare vinde nogle kampe. Det er noget der. Okay, der sker ikke så meget. Det er faktisk meget lige kamp. Det er okay. Vi skal da ikke ud og forsere en hel masse. Så man kan sige, presset er jo ikke. Jo, det er på os jo. Men de her, de vil også gerne rykke op, garanteret.
Så er stolpen. Oh. Jeg kan godt mærke, at jeg blev lidt presset nu. Jeg blev lidt presset. Sådan der. Det er fint. Kom så. Jeg ved ikke, hvor aktivt det her holder. Helmer, han har et gult kort. Det kan jeg ikke lide, han har. Jeg er bange for... Vi har ikke brug for røde kort i hvert fald. Hold nu op, mand. Jeg blev jo mørbanket. Kom så. Gå nu til ham, for pokker. Okay. Det er... Altså, jeg skal faktisk godt være tilfreds. Jeg synes ikke, vi spiller presset, men det skal... Det bliver vi også, når vi møder nummer 4. Det gør vi da. Jeg tror faktisk, jeg går tilbage til det der, hvor jeg lige rykker ham over til den ene side. Altså, om det var derfor, jeg vandt den anden kamp, det kan jeg ikke sige, men... Så meget har jeg ikke analyseret på målet. Kom så. Johansson, du har lige fået en kontrakt. Du skal vise noget nu. Det har du også, Poul. Sådan. Engelbrigtsen. Ja, vi fortsætter med de taktiske ændringer. Det var okay. Vi bliver oppresset nu. Nu bliver jeg oppresset. Grippe. Stads. De er 14. 15. Jeg ved ikke, om de har spillet, eller hvordan det ser ud nu. Jeg har nogen, der spiller en god kamp i hvert fald. Helmer. Gul kort. Alexander Hedlund. Kan vide, om han er familie med ham fra Brøndby? Det er han ikke. Super. Hvad har vi ellers? Elias Andersson. Så skal vi prøve at sætte Polo på venstre. Og så Elias Andersson ind. Bælger ind i stedet for... på vores midtbanespiller. Vi har ikke verdens bredeste trup. Det er jo ikke gode spillere at sætte ind jo, overhovedet. Men det er jo spillere, det er nogle udskiftninger, jeg er nødt til at tage, for altså, vi kan jo ikke køre rovdrift på dem. Vi er nødt til at sætte nogle nye ind. Og vi bliver nok også nødt til at rotere på et tidspunkt. Men det bliver nok, når vi møder et lavere rangeret hold. Ah, man ser nu, det er Engelbrigtsen. Det er okay. Det er dem okay. Det begynder lysende for os. Jeg tror også, vi får gode til at ligge dernede. Altså den sæson, vi spiller nu, i virkeligheden der bliver det nummer 5. Det vil sige, det er jo ikke et dårligt hold, vi er jo. Vi er ikke et dårligt hold. Jeg ved ikke, hvad de forventninger inden sæsonen startede, hvad de har været. Det er nok ikke været overlevelse, tror jeg, men... Kom så. Det er godt. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Kom nu. Det er underkendt. Jeg tror ikke, det var VAR. Jeg tror bare, det var fløjten. Jeg tror ikke, vi har VAR i det her. Ikke i den her række. Vi kører et meget defensivt. Nu skal vi ikke tage en udskiftning mere. Vi skifter... de er trætte. Viglund. Så
Så er udskiftninger. Så. Bare køre den rundt. Åh nej. Målmand er langt ude. Stolpe. Åh, det var sejt. Hold nu op, mand. Nej. Var det en svinestreg, det der? Det er direkte rødt. Okay. Det var også angriber. Det var da super flot. Godt tidspunkt. Ej, det er ikke sådan, vi har ikke råd til direkte røde kort. Vi har. Persson. Han spiller en god kamp, Persson. Kom så. Få den væk. Persson igen. Ej, man er god. God mål, mand. Her er start. Kom så. Det ser fornuftigt ud, faktisk. Jeg er faktisk rigtig, rigtig tilfreds med det her resultat. Det må jeg faktisk. Jeg synes faktisk, det er. Hvis vi kan slippe sted herfra med 2-0 på hjemmebane, så har vi fået en perfekt. Altså, så er det statistikken. Altså, de har 16 skud. Vi skal jo tabe til 2-0. Er vi gode til at lave frispark? Det skal jeg love for. Et gult kort. Godt nok et rødt kort også. Boldbesiddelsen er 50-50. Lige gode til at. Prøv at se, det er meget rødt. Så det er måske ikke helt fortjent, men vi leverer det. Hold nu op, mand. Det er jo en drømmestart, det her. Det er jo en mega drømmestart. Vi skal møde nummer 6 og nummer 1 i næste runde. Det bliver nok lidt Stenungrundsunds. Jeg tænker, vi må lige se tiden an. Jeg tror lige, jeg spiller en kamp. Og så lægger den ind som et highlight. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg spiller kampen mod, og så optager highlightsene fra kampen. Så det bliver sådan en highlights-kamp, man kan se. Så har jeg også noget underholdning til, når jeg ikke lige laver videoer. Der kommer ikke videoer hver dag, jo. Det har jeg ikke tid til. Jeg har også fuldtidsarbejde og alt muligt andet ved siden af. Men så ofte det kan jeg i hvert fald. Men i hvert fald, i første omgang, så vil jeg sige tusind tak for nu. Det var også lidt to af denne journeyman. Og vi må se, hvor det bærer hen. Jeg håber i hvert fald på, at vi kan overleve. Det lover godt. Det må jeg sige. Vi skal lige tjekke, inden vi lukker. Slukker. Vi var blevet skudt til at blive nummer 11. Okay. Så vi ligger lige nu, hvor vi så nogenlunde var forventet. Det er okay. Bare vi overlever, og så har vi en sæson mere. Tusind tak for nu. Kan jeg det godt?